skib. Starter måske over I den her bar, som hedder City, og det er nummer 12 etage på Skånskibet. Det er den næsthøjeste passagersted, altså. Okay, det er det til scenen, hvor man kan danse. Og der er lige pyntet op i dag, fordi der er gala. Og så kan vi gå udenfor og kigge, fordi at det er så pæn udsigt. Ja, vi er lige, vi er på vej til Kiel. Og vi har lige været i... Hvor har vi været? Hvad? Ja, det er lige meget. Ikke andet fjord. I en meget lille by, hvor der kun bor 1000 mennesker. Ikke 2000, 1000. 1000. 1000, og der er flere her på Krydstad derfra. Ja, det er det udsigten. Og faren har sat gallertøj på. Och vi går innanför Lia. Ni gjorde väl inget eget? Sandra, när du filmar så ska man kanske börja. Og ved du hvad, må man heller ikke se noget her. Det er fuldstændig mørkt.